Det her det er vores inaktiv test, og jeg er i gruppe med Daniel og Oliver Huban. Jeg fik tildelt spørgsmålet en introduktion, hvor jeg dels forklarer, hvad en inaktiv test er, og jeg dels præsenterer jeres test og giver en forklaring af formålet med testen. I skal også præsentere jeres overvejelser omkring målgruppen for testen. Først kan jeg sige, hvad en inaktiv test er. Og det er en test, der stiller spørgsmål til brugeren, og bagefter kommer man en slags respons ud fra svarene, som brugeren indtaster. Testens handling er ofte ofte emner, som folk selv kan relatere til, eller som de finder underholdende. Det havde vi også med i vores overvejelser, da vi skulle finde ud af, hvad vores test skulle omhandle. Så vi går ind på testen her. Vores fodboldtest hedder ofte fodboldtesten for dig, og den går ud på, at man kan finde ud af, hvilken fodboldspiller man minder om, ud for de her spørgsmål, der omhandler adfærd, position på banen, intensitet i kampene, osv. Og ud for det kan man så finde ud af, hvilken fodboldspiller man minder om, som sagt. Da vi skulle finde ud af, hvilke emne vi ville tage, der var det klart, at vi skulle tage noget, der var eftertragtet. Og hos os her i vores omgivelser er det jo sport, og det var klart, at det blev fodbold, og det er en af de mest eftertragtede sporter. Da vi så havde fodbold som et emne, skulle vi så finde ud af, hvordan vi så skulle fange brugeren, der skulle tage den her test. Vi havde også overvejet, at det ville være svært for dem, der ikke spiller fodbold, eller interesserer sig for fodbold, til at tage testen. Men derfor vil vi prøve at skabe noget, som også er menneskeligt, som hvilken du minder om i forhold til en kendt fodboldspiller. Fordi selvom man ikke spiller fodbold, kan det godt være, at man kender til de her kendte fodboldspillere, som Messi og Ronaldo, som vi blandt andet har med ud for de svar, man tager, så man kunne lige se, hvilken kendt fodboldspiller man egentlig minder om, selvom man jo ikke spiller fodbold. Så vi havde i hvert fald med i overvejelserne, at det skulle være en test, som alle kunne tage, men at det især er interessant for dem, der spiller fodbold, og i hvert fald dem, der kender spillerne ret godt.